Hej, Mariette og Jessica. Hej. Hej. Er I klar til Reality Awards? Yeah. Vi er så klar. Mm. Så klar. Helt op at køre. Ja, ja, vi elsker det jo. Vi har været med alle årene. Vi kan ikke lade være, vel? Sidste år optrådte I jo faktisk. Skal I også gøre det i år? Nej, vi skal ikke optræde i år. Nej. Vi skal bare hygge og være med og det hele. Hygge den hele armen og feste, som vi plejer at have det sjovt, ikke? Jeg kan se, at I ser rigtig godt ud her. I tænkt meget over jeres outfits i dag, hvordan I skulle se ud. Ja, og jeg ved, at min mor tænker ekstra meget over det. Det har hun. Ja. Ja, det ved I jo godt. Jeg har jo købt en kjole i Amerika, som var syet til mig. Med langt slæb og hele lortet. Så tænkte jeg, ej, hvis jeg skal have rundt med det store slæb op over her, så skal jeg skifte tøj med. Så tog jeg nattøjet på i stedet for. Så kjolen den er nødt til at vente til en anden gang? Ja, det må blive en anden gang. Men du har da fået til glimmer på og sådan noget. Hvem har stået for det? Jamen alt det du ser her, det er selvlavt. Negle, alt har jeg selv lavet. Jeg er rigtig god til sådan noget der. Og hvad med dig her? Du har ikke gjort dig lige så mange overvejelser, eller hvad? Nej, det var faktisk meningen, jeg ville have haft en lilla velour kjole på, men det blev det ikke til. Så nu kører vi den her stil i stedet for. Så, sådan er det. Ja. Hvorfor er det ordentligt? Det ser også godt ud. Kan I have en god aften? Tak.